Ja. Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi spille FIFA med min far. Jeg håber, I tager godt imod ham og husk at like og subscribe. Så tænker jeg bare, at vi hopper i gang. Og så tænker jeg også bare lige, at vi tager en hurtig hold og taktik. Vi kører bare, fordi ellers så tager det for lang tid. Okay. Og hvad trykker jeg på for? Hvad? Rundt. Ja, tak. Må jeg kan være Zlatan? Nej. Nå. Der er noget, der er Zlatan, jeg synes. Bare kryds. Og ved du, hvordan man gør? Holder den derinde? Du skal trykke kryds for at skyde, og kryds for at aflevere, høj aflevere, stikning. Og så nu? Nej, nu er det dig. Ja, bombe. Og så håber I, at I har en god dag i dag. Og jeg bruger ikke min på. Ah, flot. Og Brøndby, verdens bedste hold. Ej, der er straffespark. Ja, tak. Og så kører han. Øj, kæmpe frispark. Brøndby. Ja, tak. Øj, kæmpe frispark. Gul kort. Ja, tak. Fuck. Okay, jeg håber, I nyder det. Og måske Danmarks... Ej, hvor er det der frispark, dommer. Er du helt... Nå. Vil nu sige... Kom nu! Hvem var det, der skåede? Og nu Oscarsson. Var det Palle Franke, ikke? 1-0. Nej. Sådan der. Kæmpe fejl igen. Ja tak. Og så kan vi aflade. Ej. Det er godt spillet. Kæmpe redning af, hvad hedder han, målmanden? Patrick Pence. Philip Pence. Patrick Pence. Okay. Kæmpe redning. Jeg håber, I tager godt imod, men det kommer til at blive grine den her video. Ja, det kunne man... Ej, hvad nu? Nå. Var det bare? Ej. Ja tak. Og så kører han nu. Ja tak. Og ja tak. Nej, det var faktisk ikke meningen, det skulle ske der. Er det Dardersen? Han er slet ikke med. Er han det? Så han er hjemme nu. Og se Bunting. Han er post. Ja. Okay. Får de bolden igen her, ikke? Og vi er i parken i dag. Og pause er lige med pølse lige om lidt. Overhovedet ikke. Vi kunne gå 18 minutter. Hvad er det, vi plejer at få i... det er godt spillet. I pausen er det millionærmix, vi skal have. Ja. Eller er det en pølse? Det er pause. Kan vi få mor til at lave lidt lækkerier til os? Hvordan fuck kender man det? Læbe og så cutback. Lige hårdt nok. Ellers flæbe lavet. Ja tak. Hvorfor gider jeg klappe med det? Uha. Mega flot. Aflever. Ja tak. Ja tak. Ej, det var. Kom nu! Okay, så går vi i gang. Flad aflevering. Suzuki? Ja. Altså det er ikke ham, der Suzuki, det er en anden Suzuki.
Det er Suzuki, det har motorcykel. Så er det. Nej! Ja. Og så kommer han. Ja tak. Brøndby er det bedste, dem kan ingen tæske. Det håber jeg så. Det er FC tegneseriehold, ikke? hvad? Det er FC tegneseriehold. Det er godt, at der skulle være en målkort. Det er farligt, det der. Men han kører. Og det er op. Der er ingenting. Der er heller ingenting. Der er heller ingenting. Det var lidt Får han farligt. igen? Ja tak. Du kan ikke kalde det for. Og nu får han den. Nu, please. Øj! What a goal! Please, vil du lade mig gøre det sejt? Nå. Den tror jeg, at fansene ude bag skærmen er rimelig vilde. Skriv i kommentarsporet, hvis der I vil se flere lækkerier fra Hugos far, og så kaldet lavstillingen. Igen. God takkel. Så løber han. Er der slås? Rasmus Falk. Nej. Fuck, står det afslutning. Ja, det var. Ja, det er klart. Og videre. Der tak. Lars Bøh. Så er der følges. Men der er ikke rødt. Nej, det er bare en... der kommer til Falk. Så er midtbanen tyndt besat nu. Kom nu. Hvorfor gør du også det? Det er da sygt ondt. Jeg vil være så 2 minutter. Ikke rigtig, jeg prøver. Hej! 2-2. Det er ikke helt godt, det her. Så er det under pres. Og det vilde er, at det er nogle kongemål, der bliver lavet. Det er jo første gang, jeg spiller FIFA. Anden gang måske. Og da Hugo var lidt mindre, der græd han hver gang, at jeg scorede. Nu græder han ikke hver gang. Men han er stadigvæk meget tæt på at græde nu, kan jeg se. Det kan se meget fedt ud på video, hvis du lige græder lidt. What? Goal. Er det Elunussi? Jeg tror, der var var på den. Det var altså overhovedet ikke. Det er lækker lavet. Og nu skal den være der. Det er det, vi kalder tiki-taka. Vi ser, at jeg er uddannet i Brøndby. Jeg kan noget i FC. Jeg ved ikke, hvad man siger. Og er det noget med, at din mor har sagt, at vi skal ned og se fodbold på Nou Camp i Barcelona? Ja. Eller skal du ikke med? Jeg skal ikke med. Er du for galt? Er du for flot? Jeg skulle godt komme forbi. Hvordan er det, man flækker? Det tror jeg ikke, jeg skulle sige. Der. Det skal flække. Kom nu. Ja. Ikke særlig meget. Ja. 4-2. Og tilskuerne går amok. Men så er der halvleg. Og jeg tror, vi siger tak for denne gang. Ja. Så videoen ikke bliver for lang, men det var fedt at spille for jer. Husk at like og subscribe.